kæft, hvor er det egentlig kedeligt, at Danmark de lukker hele lortet ned. Jeg er så heldig, at jeg stadigvæk har nogle jobs. Men jeg kan godt forstå, at folk de er frustreret over hele den her situation, folk de er kommet i. Men velkommen til Røgsfilm. I dag der vil jeg snakke lidt om, hvad der er i min kamerataske for tiden. Som sagt har jeg skudt digitalt hele sidste år og er kommet godt tilbage på det analogdelen. Og der er kommet lidt flere kameraer i min taske. Så lad os prøve at kigge på, hvad der er der i. Selv når jeg er på YouTube, kan jeg godt lide at se de her videoer, hvor at folk de, viser deres tasker frem. Og viser, hvad der er for nogle udstyr, de er i. Så man kan nørde lidt, hvad er det, der er derude. Hvad er folk godt kan lide at skyde med. Og lad os se, når jeg fylder hele min store taske op. Og hvis jeg skal ud og rejse, og jeg prøver på at tage de bedste af de bedste kameraer med, så vil min kamerataske sådan her ud. Lige vise først, at det er Lowepro, en gammel satan af en rygsæk jeg har, og den har jeg haft i 10 år, og den holder bare. Jeg er glad for den, den er begyndt at blive lidt grå med tiden, alt den sol, og du ved, man har haft den på ryggen og sådan noget, den har været igennem mange rejser. Den har været med i New York, Paris, LA, Barcelona, Tyskland, alle mulige steder, og det duer bare. Men lad os kigge deri. Det første kamera, jeg vil vise, er nok mit primært det bedste kamera, jeg har. Ja, sådan nogenlunde i hvert fald. Det er i hvert fald det kamera, jeg tager mest med ud, når jeg skyder. Det er mit Leica M6. Det har jeg haft i 2 år nu måske, og er sygt glad for det. Det her kamera, det kan bare det hele, og dem som der ikke har prøvet at holde ved et Leica-kamera før, det er det hele værd. Jeg ved ikke om det er pengene værd, fordi kameraer de stiger og stiger her for tiden. Men jo, det vil jeg tro. Det er knivskarpt, og det kører bare. Jeg har til det her kamera har jeg en 35 mm, og så har jeg en 50 mm. Det er et fantastisk godt kamera. Det næste kamera, jeg vil vise jer, det er nok primært det største kamera, jeg har. Og fordi jeg var lidt i tvivl om Leica var det bedste kamera, jeg havde, eller om det er det her. Det er fordi, jeg er så sygt glad for det her kamera her. Det er mit Pentax 6-7, hvor jeg lige har fået det her grip på. Og efter jeg har fået det her på, så er det simpelthen bare blevet så fucking fedt. Førhen, når man gik rundt med det her kæmpe store motherfucker kamera her, var det lidt svært at tage fat her. Så man går bare rigtig meget med det rundt om halsen. Og når man går med det sådan en hel dag, så kan det fandme godt være lidt tungt. Og til jer derude, der kender til vægten, I ved udmærket godt, at det er et fucking tungt kamera. Det er massivt hele vejen igennem. Det her, det skyder 120, og du har 10 skud på, og det er knivskarpt. På mit Pentax kamera har jeg en 90 mm 2.8, og det er nok ikke primært den, som der er. Det er ikke den optik, folk de snakker mest om, når man vil købe sådan et kamera her. Men jeg valgte at købe den, fordi den svarer lidt mere til en 50 mm, og jeg elsker 50 mm på mit digitalkamera. Skyder jeg primært 50 fast mm, så til mit Mamiya, jeg har over på hylden, har jeg også en 90 mm. Så jeg kan godt lide at blive deromkring. Jeg tror, at det svarer til en 45 mm. En fantastisk godt kamera. Og som en sagde Kasper, som mange også kender, at på alle mine kameraer, der har jeg en Pau halskæde, tror jeg han kaldte den. Og det er selvfølgelig remmene for Barton af. Jeg er helt vild med dem. Det er simpelthen den bedste rem, jeg nogensinde har haft. Den har jeg også på det digitale kamera, som jeg filmer med, og det jeg filmer med, det er et Sony
7 Mark III. Det har jeg også nogle gange med i kamera, eller i kameratesten, men i dag der filmer jeg med det. Og så har jeg jo lige købt et nyt kamera. Jeg har skudt 2 gange med det, og jeg synes virkelig, at det er knivskarpt. Jeg skal lige lære det lidt. Det er fedt, fordi at det er et mellemformat kamera, og det er super let. Man kan næsten ikke mærke, at man går med det hen over skulderen. Det er godt nok kvadratisk billeder, den laver. Men det er mit Rolleiflex T, som jeg fik fat i. Ja, den har en 3.5 optik på, og den er lidt langsom at skyde med, men et sindssygt sejt kamera. Mega flot. Altså, jeg er sygt. Altså, det er et fucking kamera, det her. Virkelig lækkert. Og det kommer der selvfølgelig også en video på snart, hvor jeg fortæller om min første ting med det her kamera, hvordan jeg føler, og altså hvordan jeg føler at skyde med det. Så hvad hedder det? Det kamera har jeg også med i. Drikkepause. Det er godt med noget øl. Den lysmåler, der er på Rolleiflexen, kan jeg som sådan end ikke rigtig regne ud. Jeg snakkede lidt med Jonas Rask om det, men jeg fatter det simpelthen ikke. Der skal jeg lige skyde lidt mere med det her kamera her. Så når jeg har det kamera med ude og skyde, så har jeg min lysmåler med. Fantastisk lysmåler, har haft en del andre igennem tiden, men den her fungerer for mig, og hvis jeg kan den med, så er det telefonen. Så lysmåler, det er godt at have med, lige meget hvad. Jeg bruger den faktisk også nogle gange til Pentaxen, fordi at lysmåleren på Pentax 6.7, lige på den jeg har, der sidder den lige heroppe, og hvis det er at man vender den væk fra motivet, så lyser den ikke, så meter den ikke helt rigtigt. Så hvad hedder det? Så nogle gange så gør jeg sådan her, så meter jeg, og så vender jeg kameraet om. Men hvis jeg skal være helt 100 på, at indstillingerne de er helt korrekte, så tager jeg lysmåleren frem. Så den er altid god at have med i tasken. Igen, hvis man lige hurtigt vil have et hurtigt billede, som man ikke vil bruge så meget tid på, så har jeg gemt en af mine Olympus kameraer. Det er godt nok MJU 2. Jeg har solgt 1'eren, fordi jeg synes, at at gå for blinde 1.8 til 3.5, for mig er det sgu lige meget. Altså, det er også et rigtig fint kamera, det her. Det er en lille smule større, og det kan jeg godt lide. Yes! Hvad har jeg mere? Selvfølgelig altid nogle film med. Hvad har jeg med? Jeg har Kodak, jeg har Ilford, jeg har Fuji. Sådan lidt af det hele med. Og til 35 mm, hvad har jeg med der? Der har jeg også lidt forskelligt. Der har jeg noget T-Max og noget Ilford HP5. Så bare for at være sikker, hvis man er på tur, man er væk i flere dage, ikke, så er det godt lige at fylde tasken op. Til sidst bruger jeg faktisk rigtig meget min Canon Flash, når jeg skyder med mit Leica. Den passer på, og jeg kan jo godt lide at få sådan nogle flashbilleder. Så hvad hedder det? Igen bruger jeg meteren, når jeg skyder med det kamera, fordi at man kan ikke meter flash uden sådan en. Det tænker jeg, det var det der var i min kameratask, når jeg ikke er på digital job. Jeg har faktisk her for tiden skudt kampagner med mit Pentax kamera, og der er faktisk nogle kunder, som der gerne vil have analog, og det er fedt. Så tjek lige Noise May ud. Jeg lægger lige et link nede i bunden. Der vil der komme nogle analog billeder ind på deres Instagram, som jeg har taget. Jeg tænker, det var det. Jeg håber ikke, I er blevet smittet for meget derude. Det fede ved, at hele Danmark er lukket ned, det er, at man kan tage ud og tage nogle billeder af nogle tomme gader, og folk de kan lade en være i fred, når man skyder. Selvfølgelig er der træls, hvis man gerne vil have mange mennesker på sit billede, men det er ikke det, jeg går smart op i. Jeg vil op og hente en øl mere,
Og så tænker jeg, at jeg vil ud og skyde nogle billeder. Så nu har I set, hvad der er i min kameratask. Og det kan sgu godt være, at det bliver skiftet lidt ud igennem sommeren. Men jeg tænker, jeg er ved at være der, hvor at jeg har de kameraer, som jeg skal have i hvert fald et år frem. Så Pau Friis, jeg er ude fra Nøjesfilm. Husk lige at røre ned og like og subscribe. Jeg tror ikke, vi fik sagt det sidste gang, så vi ses næste gang.